Jeg gjorde rent i hele hytten, vasket op og støvet af, lagt tøjet pænt sammen, præcis som du vil have. Og jeg gjorde det med følelse, da jeg rystede din pude, tog det i og pudsede vinduerne, både ind og ud. Og aftensmaden var klar, præcis 6:00, selvom du jo havde sagt, du tog over til din eks. Og I var ikke færdig med det, I lavede i går. Og min mobil er væk, det er noget jeg ikke helt forstår. Jeg er vågen endnu, hvornår kommer du? Der er så frygtelig stille i vor lille stue. Jeg er skruet ned for tv'et, for at kunne høre dig. Når du kommer hjem, er kaffen på vej. Og jeg har smurt dig lidt mad, hvis du skulle få lyst. Ikke noget særligt, bare lidt andebryst. Og et med roast beef, rigtig godt med pynt. Jeg er jo ikke til at stoppe, når jeg først får begyndt. Så jeg sidder lige her og tænker lidt på dig, på alle de smukke ting, som du gør for mig. Vi kan jo ej have sex, for du har infektion. Du vil jo ikke smitte mig, du er bare kanon. Ja, du er. Ja. Men det er sgu da irriterende med den mobil igen. Det skete også sidst, godt du fandt den, min ven. Jeg tabte den i vasketøjskurven, lille fjollet mig. Godt jeg har en praktisk dejlig kvinde som dig. Men nu går jeg i seng, for jeg skal tidligt op. Jeg skal afsted igen på mit faste job. Men om 5 lange uger, så ses vi jo igen. Fra Nordsøen jeg sender dig en tanke, lille ven.